Klynge lokalopgør venter på søndag mod Viborg. Hvad hedder det? Det er jo gået rimelig godt for tiden. Hvordan er stemningen i truppen sådan frem mod lokalopgøret? Jamen, den er god. Folk de er glade, så der er god stemning. Og hvad tænker du bliver for et opgør? Vi har tit haft lidt problemer med Viborg. Hvad er det for et hold at spille imod? Jamen, de er svære at spille imod. De, på nogle punkter minder de jo lidt om os. De er også begyndt at spille rigtig meget og lidt i samme struktur og sådan noget, så det plejer at være nogle lige opgør, også nogle tætte opgør, så det bliver det højst sandsynligt også på søndag. Ja, så kom du selv på måltavlen i sidste runde mod OB. Jeg snakkede med Salkvist bagefter, som mente, du måske var mere held end for sandt, du fik puttet den ind. Hvad synes du selv om din scoring? Nej, det skal jeg jo sige. Jeg synes, det var fint at komme på måltavlen, jeg er glad for det. Første mål i sæsonen, og det er dejligt. Jeg vil gerne lave det på mål en gang imellem os, så det var godt at komme i gang med det. Ja, med måske et fyldt Jyske Park eller en del mennesker på stadion på søndag, vil det så være godt at få puttet en ind igen på søndag? Ja, helt sikkert. Jeg tænker, der kommer mange. Det går rigtig godt for perioden her nu, så der kommer mange, og så satser vi på, at jeg scorer igen.